Goddag og rigtig hjertelig velkommen til Københavns Reformerte Baptistkirkes YouTube-kanal. Københavns Reformerte Baptistkirke er en klassisk protestantisk frikirke beliggende i hjertet af København. Mit navn er Carsten Stampe Jørgensen, og dette er kanalen, hvor jeg som præst og pastor for kirken bringer bibelundervisning både til kirkens medlemmer og til dig, der besøger vores kanal. Hvis ikke du er bekendt med vores kirke i forvejen, så vil jeg gerne have lov til at invitere dig og byde dig rigtig hjertelig velkommen til gudstjeneste hos os. Til vores gudstjeneste kan du forvente bøn, sang, bibellæsning, undervisning og prædiken. Efter gudstjenesten vil der være mulighed for fællesskab over en kop kaffe eller te og lidt til den søde tand. Vores gudstjenester foregår på dansk, men der er mulighed for oversættelse til engelsk for alle, der måtte have brug for det. Vi har gudstjeneste hver søndag kl. 10, og du kan finde os på den adresse, der står på skærmen. Hvis du ønsker at vide mere om vores kirke, så er du rigtig hjertelig velkommen til at besøge vores hjemmeside på www.reformertbaptist.dk. Og du er også meget velkommen til at se videoserien Hvad er en reformert baptistkirke?, som jeg har linket til i beskrivelsen. Tak fordi du besøgte vores kanal, og jeg håber inderligt at se dig til gudstjeneste snart. Har du nogle spørgsmål, så skriv endelig en mail til os på info@reformertbaptist.dk. Tak fordi du kiggede med.